Hej. Velkommen til denne video, som omhandler de 5 vigtige tal på respiratoren, du som respiratorisk hjælper skal kunne. Videoen er et supplement til din kompetencemappe og tager udgangspunkt i skærmbilledet på Trilogy Evo. Men som skrevet i kompetencemappen, så er det de samme 5 tal, som gør nøjagtigt det samme, uanset hvilken respirator du arbejder med fra RCS. Som sagt tager billederne i denne video udgangspunkt i Trilogy Evo, men der er en tilsvarende video med Vivo 45 LS. Vi starter videoen med at gennemgå de 5 tal. Hvor du finder dem på skærmen. Og hvad de betyder. Derefter gennemgår vi 5 case-opgaver. Vi starter heroppe i venstre hjørne og ser på et helt almindeligt skærmbillede. De tal, du kan se her, er bare eksempler og kan se anderledes ud ved netop din bruger, hvilket er helt okay. Den måde brugeren får luft på er via trykket, som respiratoren leverer. Tryk på Evo hedder PIP og er det højeste opnåede tryk ved den seneste indånding. RCS har fra starten af behandlingen givet respiratoren nogle rammer, den kan arbejde indenfor. Det vil sige, den har et minimumstryk, den skal bruge, og et makstryk, den må gå op til. Hvis respiratoren af en eller anden grund har svært ved at levere den mængde luft, den er indstillet til, så har den lov til at øge trykket for dermed at prøve at presse mere luft igennem systemet. Nogle problemer forsvinder af sig selv, og trykket vil bare falde igen. Andre problemer kræver, at du handler, for eksempel en sugning. Trykket er altså en god måde for dig at se, om det hele kører som det plejer, eller om respiratoren arbejder hårdere end normalt. Så en ændring i trykket skal gøre dig opmærksom. Det er ikke sikkert, du skal handle lige nu, men det skal i hvert fald gøre dig ekstra opmærksom. Trykket kan du også se som denne grafiske bjælke midt på skærmen. Det næste tal, du skal forholde dig til, er det, der hedder VTE, også kaldet tidalvolumen. Det fortæller, hvor mange milliliter din bruger får per vejrtrækning. Altså hver gang de får en vejrtrækning, hvor meget luft kommer der så ned i lungerne. Hvis det falder, er det selvfølgelig et tegn på, at brugeren får mindre luft end vanligt. Det næste tal er RR og står på Evo'en for respirationsrate, hvilket vi kalder respirationsfrekvens. Respirationsfrekvensen er indstillet til et minimum antal vejrtrækninger per minut, som brugeren skal have. Hvis brugeren derimod har egen vejrtrækning, er det muligt for vedkommende selv at starte en vejrtrækning. Derfor kan tallet også være højere, hvilket kan være helt fint. Der kan også være perioder, hvor brugeren hyperventilerer, og hvor du skal handle. Vi har dog tilladt, at hvis brugeren ønsker en vejrtrækning, kan vedkommende selv starte den. Det er ikke sikkert, at brugeren kan gennemføre en hel vejrtrækning, men vedkommende kan i det mindste starte den. Hvis brugeren stopper med at trække vejret selv, overtager respiratoren fuldstændig igen. Du kan se, om brugeren trækker vejret selv, ved at kigge på den grønne prik, som bliver mørkere grøn indeni. Du kan også se det på linjen med procentspond, hvor det vises, hvor stor en procentdel af tiden brugeren selv trækker vejret. Det næste tal hedder min vent, og det er det tal, vi kalder minutventilationen. Det fortæller, hvor mange liter luft brugeren får per minut. Minutventilationen hænger naturligvis sammen med VTE, som angiver, hvor meget luft brugeren får ved hver vejrtrækning. Med min vent vises der derimod, hvor meget luft brugeren får i løbet af et minut. Hvis begge tal falder, betyder det, at brugeren får mindre luft end nødvendigt, og så skal du handle. Det sidste tal, vi skal gennemgå, er lækage. Lækage beskriver den mængde luft, der siver ud af systemet per minut. Tallet bør ligge på ca. 25 liter per minut. Der skal være lækage, da det også er en del af brugerens udånding. Størstedelen af lækagen siver ud via udåndingsventilen, som altid står åben. Der kan dog også sive luft ud gennem næse og mund, hvis brugeren er kuffet ud til tale, eller hvis der er utætheder på kuffen eller slangesystemet. Hvis lækagen stiger, betyder det, at der siver mere luft ud af systemet end normalt. Omvendt betyder et fald i lækagen, at der siver mindre luft ud end normalt. Begge scenarier kræver din opmærksomhed. Det var således en gennemgang af de 5 tal, og vi vil nu gå videre med nogle cases. Igen er tallene kun eksempler. Det er ikke sikkert, det vil se sådan ud ved netop din bruger. Det skærmbillede, vi ser her, kunne sagtens være et helt almindeligt skærmbillede, hvor brugeren har det godt. Men så sker der nogle ændringer. Den ændring,
der er sket, er, at piptrykket er steget en smule fra 20 til 24. De andre tal, som VTE og min vent, viser, at brugeren får den nødvendige mængde luft, og at det leveres i et passende tempo, da R er 15. Lækagen ligger også på samme niveau. Så egentlig er jeg ikke bekymret lige nu. Ja, trykket er en smule højere, hvilket indikerer, at respiratoren arbejder hårdere, men alt ser ellers fint ud. Nu følger vi med i, hvad der sker videre. Her kan vi se, at trykket stiger yderligere, samtidig med at der er et fald i både VTE og min vent. Dette er et tegn på, at brugeren får mindre luft. Derfor skal jeg reagere. I dette eksempel kunne det være et klassisk tegn på, at brugeren skal suges. Vi går nu videre til en anden case, hvor vi også vil prøve at koble nogle observationer af din bruger på. Dag er du vikar hos Arne, som er 62 år og har als. Han har været tilkoblet respirator de seneste 2 år og er afhængig af den døgnet rundt. Arne har dog mulighed for at blive kuffet ud til tale. De seneste timer har Arne haft besøg af sin ven Ib, og de har hygget sig, mens samtalen er gået lystigt. Men kort tid efter, at Ib er taget afsted, bliver Arne stakåndet. Vi starter med at lave nogle observationer af Arne, baseret på vores princip. Se. Lyt. Føl. Du kan se, at Arnes brystkasse hæver sig, men det ser anstrengt ud. I ansigtet ser Arne både anstrengt og panisk ud. Du kan høre, at hans vejrtrækning er besværet, men der er umiddelbart ingen rallen med sekret. Når Arne taler, slipper der meget luft ud, og hans stemme lyder svag. Arne fortæller selv, at han ikke kan få luft. Når du lægger en hånd på hans brystkasse, mærker du ingen vibrationer. Da alt stadig var godt, så skærmbilledet sådan her ud. Vi kunne se, at lækagen var højere, hvilket skyldtes, at han talte. På trods af dette fik han stadig den nødvendige mængde luft. Men nu har skærmbilledet ændret sig og ser sådan her ud. Der er en markant stigning i lækagen og samtidig et betydeligt fald i både VTE og minutventilationen. Jeg kan se, at respiratoren gør alt, hvad den kan, for at give Arne luft, da pip er helt oppe på 34. Desværre er det ikke nok til at give Arne den nødvendige mængde luft, netop på grund af den høje lækage. Ved denne case tænker jeg, at Arne har brug for en pause for at være kuffet ud og få slappet lidt af. Jeg kuffer ham derfor op, så vi sikrer, at luften kommer ned i lungerne. Vi fortsætter nu med en case om Knud. Knud skal i dag til fødselsdag hos sin datter, og han glæder sig meget. Han ønsker at tage en skjorte og en strikket vest på. Da I skal til at køre, kobler du respiratoren fra strømmen og gennemgår tallene. Her er det skærmbillede, du ser. Du kan se, at pip er fornuftigt og ikke specielt højt. Han får tilstrækkeligt med luft, hvilket fremgår af både VTE og minutventilationen. Alt foregår i et passende tempo med en respirationsfrekvens på 15. Men lækagen er for lav, den er helt nede på 16, hvor den normalt burde være på 25 liter per minut. Dette tyder på, at han har svært ved at komme af med sin udåndingsluft. Når vi kigger på Knud, kan vi se, at det lille kredsløb ikke er synligt, fordi det er dækket af hans tøj. Det er helt ok at dække en udåndingsventil til, det kan den godt tåle. Men vi skal forholde os til lækagetallet. Og er det ligesom her for lavt, må vi flytte rundt på det, som udåndingsluften bedre kan komme ud. Hvilket er løsningen på denne case? Den næste case handler om Niels. Niels er til træning med fysioterapeuten, og du er med inden for syns- og høreafstand, som det er påkrævet. Under træningen holder du øje med respiratoren og bemærker, at respirationsfrekvensen er højere end normalt. Samtidig ser du, at pipværdien også stiger. Du rynker brynene, hvilket får fysioterapeuten til at spørge, om træningen skal stoppes. Vi kigger på skærmen. Ja, pip er højere, hvilket tyder på, at respiratoren skal arbejde hårdere. Det kan dog skyldes, at Niels måske sidder i en stilling, der gør det sværere for respiratoren at blæse lungerne op. VTE og minutventilationen viser, at han stadig får masser af luft. Ja, det går hurtigere, men det er helt naturligt, at respirationsfrekvensen stiger under træning. Du skal selvfølgelig også holde øje med Niels, hvis han ser tilpas ud, er der ingen grund til at stoppe træningen. Vi går nu videre til den sidste case, og her kigger vi kun på respiratoren.
Igen har vi et udgangspunkt, som ses her, og hvor alt ser fint ud. Men pludselig ændrer tingene sig, og respiratoren udløser alarmen, lav minutventilation. Det kan vi også se på min vent, som nu er helt nede på 1,8 liter per minut. Vi kan se, at respiratoren gør alt, hvad den kan, ved at øge trykket til 34, men det er stadig ikke nok. Årsagen kan være en blokering. Det kan eksempelvis skyldes, at slangesystemet er klemt, eller at der sidder sekret i tuben. Løsningen vil formentlig være at suge brugeren i tuben. Når dette er gjort, vil trykket falde igen, og både minutventilationen og VTE vil stige, fordi der nu er fri passage i tuben. Vi har nu gennemgået de 5 vigtige tal samt 5 cases. Jeg håber, du har fået noget ud af det. Tak for denne gang.